Listen to this. Kender du det, når afleveringsdatoen nærmer sig, og hele dit projekt er noget rod? Du har ondt i maven og kan ikke overskue, hvordan det nogensinde skal blive til noget. Det virker som om, at alle de andre grupper på ingen tid har fået deres projekt til at spille. Se, hvordan de smiler. Hvad er mon deres hemmelighed? Det vil jeg fortælle dig. Du kender sikkert alle de luskede sider på nettet, som kræver dit kontonummer, medlemskaber og personlige oplysninger, som du ikke har lyst til at opgive. Men sådan er det ikke her. Jeg vil hjælpe dig kvit og frit, uden nogen bagtanker. Jeg har selv siddet i din situation, og ikke kunne gennemskue, hvordan man fik de fantastiske projekter, alle de andre sidder med. Jeg var trist og deprimeret over, at jeg skulle betale mange penge for at få afsløret den hemmelighed, jeg nu vil indvie dig i. Ganske gratis. Det, der ændrede mit liv, var et produkt. Et produkt, du sikkert allerede ejer, men ikke har gennemskuet, hvordan man udnytter til dets fulde. Et produkt, der hvis du anvender det rigtigt, kan spare dig tid, sorger og stress, og give dig de flotte projekter, du måske misunder de andre for at have. Det du gør, er, at du åbner et Word-dokument. Her ser du et eksempel på et af mine tidligere projekter, men der mangler jo en indholdsfortegnelse. Det jeg tidligere gjorde, var at bruge timer på at sætte punktummer og selv sætte sidetal på, hvor de forskellige afsnit befandt sig. Men ikke længere. Du kan på magisk vis få en automatisk genereret indholdsfortegnelse frem med kun ét enkelt klik. Det eneste du skal gøre for at få adgang til denne fantastiske funktion, er at sende dit kontonummer til denne e-mailadresse. Listen to this.